Jeg ved ikke rigtig, om jeg skal købe Brightwing eller Longmorrow. Longmorrow som er besat. Brightwing er også virkelig overbygget. Jeg vil Longmorrow som er meget bedre. Ja, han healer meget mere, det er rigtigt. Det er en pige. Sidste. Jeg baiter. Hey Diablo. Wow. Synes vi har bare det vildeste sniper team. Jeg kan også snipe. Wow. Det er det åbent. Og så kan du bare heale. Der er en eller anden, der har problemer sådan noget. Den kan ikke finde ud af at ramme mig, den her Immortal. Det er kun efter mig. Den går kun efter mig. Jeg vil lige... Literally. Nej, jeg rykkede mig. Jeg kan køre rykke mig. Fuck. Og jeg lægger. Fuck. Get Beethoven. It's the Beethoven. Det kan jeg kill. Oh shit. Wow. Immortal, de skal have høj damage på deres Immortal. Ved du hvad, jeg sidder og dræber dem lige nu, Jørgen. Det er god idé. Jeg slår. Ja. Jeg dræber også lige Sylvanas. Hvor er det ikke? Valvet. Wow. Jeg synes, det går meget godt, den side af Josan. Synes du? De er pusher-bot. Se bort fra de fuldstændig skade. Jeg var drevet væk. Jeg fik hjælp til ham. Der så står han under. Ja, det Vi one-shotted literally. Vi one-shotted Lily helt ekstremt der. De burde virkelig være ved at få stresset det her. Så kan jeg mærke. Juvie, hjælp! Juvie! Hjælp mig! Jeg kan ikke klikke på dig. Jeg skal have med det. Helt cooldown forsvind. Det er bare da jeg får healer Arthas, bare sådan Diablo med Arthas. Arthas? Hvad fuck snakker du om? Du mener Artemis? Og så var det flue på min ryg, så de lige sætte plaster mere på det. Hvis jeg kunne ramme noget, så ville jeg være glad. Oh my god, han blev wrecked. Det bliver overlevet. Jeg er utilfreds. Juvie, pas på, der er 5 mod 1! No shit, you have controller. No way. Oh, that's a mic controller. Never say. What, you fik ham? Jeg hader lige det så. Jeg er fej. Fucking fair. You all ain't doing nothing. Wow. De er overpowered. Fik jeg kill der. Jeg gjorde lige lidt damage på deres sprog. Jeg håber det er over. Oh shit. Illidan, you're not prepared, dude. Hvad laver Illidan? Fuck, vi wreckede der. Rigt. Det var sådan like fucking dans der.